Ja. 2. Klar? Ja. Ja. Kommer nogen småkager med alligevel. Ja, nok pisse ud. Det bliver ikke nemt. Hvornår, mand? Jeg vil stå ud af en kar, næste gang. Den 2. Prøv lige at hælde med igen. Det kan vi nok ikke. Nu skal vi lige have en til at vende herind. Jeg ved ikke, om man kunne tage billeder af det. Det er ikke meget for. Og der er en billede lige, hvor hun er på vej ned. Der er ingen, der kan se, at det er min hånd, der lægger hende ned. Så tager du lige der først, så tager vi en her bagefter. Så tager dem, der kommer der. Men jeg kunne godt se for mig, at man bruger til at flytte levende fisk med, ikke? Der var en eller anden nordmand, der havde sådan en kop-elevator. Jamen, så du ham? Nej.